Hej alle sammen, velkommen til der video. I dag laver jeg spring. Det første jeg laver er en værmølle. Det andet jeg laver er så hænder. Ej, det var lidt dårligt. Jeg prøver lige igen. Og så var hænder. Og så altså nu har jeg lavet nogle tricks. Og der. De skal lige trampolin. Der. Ses i næste video. Så skriv dislikes eller likes ned. Vi ses. Hej. Hej.